I denne video kigger vi, hvem Danmarks rigeste personer er, og hvordan de blev rige, så følg godt med. Det kunne jo være, du blev den næste rige person. På 10. pladsen har vi Martin Møller Nielsen, som er medstifter af William Demant Holding Group, som producerer høreapparater og audiologiske løsninger. På 9. pladsen har vi Merete Bech Poulsen, som er kone til Anders Holk Poulsen, medejer af Bestseller og Asos. På 8. pladsen har vi Bent Jensen, som er medstifter af Linac, der er specialiseret i elektriske aktuatorer og løsninger. På 7. pladsen har vi Hanni Toesborg Kasprak, som er medstifter af Ecosko, et globalt kendt mærke inden for fodtøj og lædervarer. På 6. pladsen har vi Lotte Kirk Rasmussen, en datter af Kjeld Kirk Christiansen. Hun er arving til Lego. På 5. pladsen har vi Sofie Kirk Christiansen, som også er datter af Kjeld Kirk Christiansen, og hun er arving til Lego. På 4. pladsen har vi Niels Peter Louis Hansen, medstifter af Coloplast, en førende producent af medicinsk udstyr, især stomi- og inkontinensprodukter. På 3. pladsen har vi Lars Larsen, grundlæggeren af Jysk, en international detailhandelskæde, der fokuserer på senge og møbler. På 2. pladsen har vi Anders Holk Poulsen, som er hovedaktionær i Bestseller, et tøjimperium, og ejer også en betydelig andel af Asos. På 1. pladsen har vi Kjeld Kirk Christiansen, arving til Lego Group, et verdenskendt legetøjsfirma, som hans bedstefar grundlagde.